Jeg kan godt mærke, at jeg nogle gange har fortrudt lidt, at jeg har trukket i land og sagt, jamen, det er jo ikke hende, der er frygtelig, det er jo også ham, der er lige så frygtelig, fordi det er der nogen, der konkluderer. Og det er jo også rigtigt, men mit udgangspunkt har ikke været det. Nej. Og ja. Derfor har jeg kæmpet for at holde fast i, jeg kigger på kvinden, jeg står her i køkkenet til daglig, min kæreste siger noget, jeg synes, det er dybt uretfærdigt, jeg synes kun, jeg har sagt og været sød, det må jeg skildre på film. Så kan det godt være, at du, eller psykologen, eller en eller anden feminist kan fortælle mig, prøv lige at se, hvad du gør. Men det har ikke været min intention i filmen. Nej. Jeg ved godt, at han er latterlig, og hvis jeg har udstillet nogen, har det jo først og fremmest været mig selv. Men det er jo ikke sådan, at jeg har været bevidst om, at nu skulle han være lige så frygtelig, eller hvem var mest frygtelig. Det bliver han implicit, fordi det er hans blik på det. Men det er kvinden, der stod for skud for mig i den her film.